så? Hallo? Hej. Hej. Vi er næsten klar. Er det live? Det, ja. Ja, vi er næsten klar. Sveder du ikke, eller hvad? Ja, jeg tænkte, jeg så smart ud med den her trøje på. Ja, det gør du også. Mega smart. Hvornår er vi på? Om en halv time? Ja. Og så skal vi... Så vi har vores ting her. Nogle der, nå, okay, yes, så har vi dem altså. Jeg pakker ud, og jeg har pakket tallerkener nu. Okay. Så er vi klar. Ikke nedefra. Ikke. Oppefra. Ja, oppefra. Der er vores bog af, som det var standen her. Og der er vores bog af der. Lige der, hvor mine fingre er. Der. Og der skal vi stå. Der skal vi stå med vores kære. Der står min far og filmer. Og der er min mor, som er klar. Og så har vi nogle kager her. Ja, alle har dem, gutte. Der er nogle kager. Det er godt, det var frossen, da vi skulle køre. For ellers så gik det ikke. Så ville kagen være smeltet. Ja, men der er koldere i bilen i køleskabet. Ja. Nå, men hvad... Vi prøver at filme noget i løbet af dagen. Ja. Børnene er installeret over i... over at få noget frokost. Ja. Og så videre. Og nu venter vi. Og nu venter vi på det. Yes. Der er mange mennesker herude. Men var der ikke flere i går? Der var flere i går. Ja. Vi fik parkeringsplads i med det samme. Det er nemmere for parkeringsplads. Men vi holder stadigvæk nede bag. Ja. Ja. Okay. Jamen, så er det jo det. Se, det er derovre. Men det sidder der. Det er Maria, som har... billedbehandlet for os. Det er hende, der har fået alle de billeder, vi har taget til os. Det er hende, der laver billederne. Ja, så tager vi billederne og sender dem ind, og så får hun dem til at se død godt ud, og sådan, så de er ens på alle siderne, ikke? Og har vi vores redaktør et sted? Hun har været, jeg har set hende. Vi har. Hun med det lys over. Jo. Og brillerne. Jo, det er det. Er hun der? Jamen, hun går ud og hente ham der. Hurtigkarl. Nå ja. Han har udgivet en bog også på samme forlag. Ja. Men han er kommet på store scene. Sammen med Lauterbach. Ja. Ja. Og han er også død, hammerne dygtig. Ja, ja. Og så... Ja. Ej, hvor godt. Men jeg opfinder min egen opskrift. Nu ser vi, hvad der er så. Og her har de sat bogen op. Den er lidt billigere herude på messen, som vi kan se. Så er det bare kommet. Nu kommer også et stykke kage med. Hej. Jeg sender til alle mine Facebook-venner. Ja. Ja. Så vi er på lige nu. Vi er på lige nu. Hun har skrevet en herregod bog om is. Den og velkommen til at smage. Ja. Den her skal vi have med hjem. Ja, jeg tror, vi skal. Is hele året, fordi at vi... Nemlig over. Nå jo. Så haven. Er det årets mandelgave her? Ja, det er det. Er det også is nu? Jamen, det er sådan nogle drinks. Altså, altså hvis man har lyst til lidt voksen tema, ikke? Nemlig. Altså, det der. Det var sommerens drink, ikke? Jo, det var. Karl og mig, vi tømte adskillige mange flasker af dem der. Det er velkommen. Ej, espresso martini. Nemlig. Se, det er jo lige en Café Andreas ånd, det her. Jeg har smagt det. Ej, hvor godt. Tag en fra. Jeg har smagt det. Du har smagt det, okay. Ja, den er super god. Ja. Så går vi går på snart. Ja, I var. Og så vi må hellere lige få ryddet herhen. Jeg tror det var interessant. Jamen jeg tror den her vi skal have med hjem. Ja, den her vi skal have is. Jeg har nemlig købt nogle former i forretningen til at lave ispinde. Nå ja. Så vi laver vores egen ispinde. Ja. I lille oplag, ikke? Jo, lige ikke ligesom præcis, ikke sådan noget som I gør, men sådan i små. Vi laver faktisk heller ikke ispinde. Det var sådan. Ja, ja. Det her, det er mere til hjemmebrug. Ja. Vi har ikke engang finde, hvor den er. Okay, meget her. Super lækkert. Og det er også til hjemmebrug, ikke? Ej, hvor fedt. Har I selv været kreative med billederne? Ja. Ej, hvor god. Er det jeres forretning på? Jamen, de har en isforretning på Bornholm. Det er ikke kun en isforretning. Vi har en hold op, og det er flot. Og så hvis man går igennem der, ja. man kan ligesom gå bagom der, og ja. Der i det hjørne derovre, der sad vi og begyndte at skrive eventyrlige kager. Ja. Og vi sad også der en eller anden dag. Der var en dag, vi kom, der var det sådan et dårligt vejr. Der sad vi hernede og fik is i stedet for, ikke? Og en kop kaffe. Men det her, det er bare stedet. Hvor er det? Det ligger i Svendegård. Ja. Bornholm. Det er der, hvor...
Svanneke Bryggeriet længere. Ja, ja. Johan Lakrids? Ja. Ja. Johan Lakrids, ja. Startede også der. Han startede. Ja, 50 meter fra os. Der ligger det der, det hedder Glastorvet. Og Glastorvet, ja. Hvor hans mor laver glas. Og det er i Bylov. Ja. Ja. Så er der Svanneke Chokolade, så er der Thomas, der laver bolsjer. Ja. Så vi har jo altså... Altså når man tænker på at Svanneke, ikke? Svanneke, det er meget lille, ikke? Ja. Men størrelsen er kvalitet, altså det er meget høj kvalitet i forretninger. Det er ikke sådan, at det er sådan noget, ligesom, hvor 90% er noget bullshit, og så er der nogen, der laver noget. Det er bare alle, der laver noget. Det er helt vildt. Der ligger også en speciel, der ligger en speciel, kan man også? Jo. Lige, og Hallegård ja. Snakker. Og han er fået forretning derinde. Ja. Vi er ude og besøge Hallegård, ude på gården, og købe noget. Det var rigtig godt. Der fik vi bøf og sådan noget. Ja. Nu har han fået nede ved havnen, og han fået et lokal dernede. Ej, ja. Christian Søs Pins Sild bor der jo også. Det der er det sjove. Vi er 1000 mennesker i en lille by. Ja. Og ud af de 1000, der er 75 virksomheder. Det er altså ret højt. Ja, det er meget højt. Ja. Men det er jo også det, vi bruger hinanden. Ja. For eksempel, jamen altså, der kommer en pop, ved vi, der kommer nu her. Man kan jo ikke engang få forretningslokaler i Svanneke. Det er simpelthen så populært. Der men står 17 små gør I så det, når I så skal bruge jeres ingredienser? Ja. Køber I så, altså, går I så på opdagelse i noget af det, man kan få? Vi, altså det som vi gør, vi køber jo meget lokalområde. Altså Svanneke øl er selvfølgelig også ølisen. Ølisen, hvad er det? Blåbær er selvfølgelig for øen, men når vi snakker om... Det er også noget havtårn i stor stil, ikke? Ja. På øen, ikke? Men du kan se, øl som det... Så er det selvfølgelig Svanneke. Det er Svanneke. Nå, ja, selvfølgelig. Så vi bruger hinanden. Sådan det kan jeg godt lide. Ja. Hold op, det kan rigtig godt. Ja. Fordi, det er jo også noget med at både brande hinanden, men til gengæld er der også samarbejde. Ja. Hvordan kan vi lave denne her til verdens bedste ølsuppe? Ja, lige jamen, de er med til at smage, og brygmesteren er med, og så udvikler vi noget sammen. Ja, ja. Det er super fedt, ikke? Det er sådan noget, vi ikke har i Helsingør. Ja. Det er ligesom, der kommer nogen, der har noget golf. Ja. Ja, ja. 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 Og så har han sagt til dem, der er så mange gode på Bornholm. Det er sådan noget, vi kunne blive rigtig gode til. Ja, ja, vi skal have noget inspiration med hjem. Meget specielt, ja. Altså, de er rigtig, rigtig, rigtig godt. Ja, der er dansk vand og vodka i. Det er en screwdriver. Meget velkommen. Og der er også vodka og dansk vand i. Der er også her i vores. Se her. Den bedste er bedste. Det er bare en dødgod islå. Skal I læse? Jeg holder sig. Bare læs. Kom nu. Nå. Jamen, skal vi begynde at sætte noget op, eller? Ja. Er du andet det? Nej. Skal I hjem nu, eller bliver I her lidt? Nej, vi er på vej mod Bornholm igen. Allerede? Ja. Arbejde kalder? Ja. Hej. Der bliver åndet i nakken. Hej, hvor er I gode. Hvor er I gode. Så vi har bare arbejdet. Ja. Hej, hvor sindt. Men vi kommer igen. Så kommer vi op og søger. Ja, det gør vi. Det glæder vi os. Ja. Vi har ikke noget is mere. Hvad siger du? Vi har ikke noget is. Nej, vi har ikke noget is. men du spiser masser af is i dag. Ja. Nej, vi er... Altså, kagerne nu til dag er noget andet. Altså, det fortsætter det ud af. Ja, ja. Det er bedre og bedre. Fantastisk. Ej, vi kommer op og besøger jer, fordi det er hele års åben. Det har vi jo ikke. Så nu har vi lukket ned, så nu kan vi bedre være her. Bare ikke lige den første del af januar, der er vi lukket. Så vi lukker ned lige før jul, og så er det mellem jul og nytår, og så lige den første del af januar, og så starter vi op igen. Ja, perfekt. Det er god mening. Ja. Ja. Hvad så med jeres vingummi og sådan noget? Er det kommet vingummi i baggrunden? Lidt i baggrunden. Vi kan ikke fokusere på det hele. Ja. Altså, vi har købt nogle med hjem, og vi gav til nogle mandengaver og til nogle smågaver til juleaften og sådan noget. Det var rigtig godt. Ja. Der var nogle af de der varianter, der var sådan lidt, det var noget vin og var det noget whisky eller hvad det var? Ja, jeg husker det. Ja, det er præcis. Det er en voksen ting, ikke? Ja, det er en voksen ting, som man spiser, så tænker man, det man ikke lige regner med. Nej. Men det smagte så godt. Ja, det skal være lidt overraskende. Ja, lige præcis. Det skal være lidt. Ja. Men altså, det tager jo fokus det her, ikke? Der er ikke noget klart. Ja, men det er jo klart. Nå, meget fedt. Meget fedt. Jamen, vi ses. Okay. Og god fornøjelse. Mange tak. Mange tak. Vi ses deroppe. God tur tilbage. Jo, tak. Vi ses. Og god fornøjelse. Ja, vi får også en krammer. Det kan vi godt gøre. Vi ses. Vi ses. Ja, arbejdsløst. Tak. Nu er der kommet bøger. Nu er vores bøger kommet. Nu er det vores bøger. Nu skal vi se. Vi ses, og tak for hjælpen. Nå, vi er næsten klar. Nu sætter vi lige noget op. Vi venter lige med at sætte kerne frem, til vi starter. Ja, ja. Ellers er de væk, inden vi starter. Hvis det skal være kun én, hvor er det helt? Nej, der er to skoer.
Tak, jeg kan ikke beskifte ud. Sådan en. Hvad synes du? Ja, men jeg tror, Karen er god der, ikke? Ja. Ja, men det er nok, skal vi kun være en til at skære, ikke? Ja, jeg synes, vi er. Det er nok godt, at gå hurtigt. Altså, nå, men nu skal vi... jeg kan rigtig godt lide den der. Nu skal vi lige fordybe os lidt i det her. Nå, nu kan vi se... Hej. Der er Luna. Og Rønse. Og min svigermor. Og Karen. Og så er vi næsten klar. Hej. Hvad er det, I laver her? Vi har lavet en kage. Med nogle kager, som vi laver til dagligt op i en café i Helsingør. Det hedder Café André. Og det er sådan noget, hvor at man laver noget, der ser utrolig avanceret ud. Ja. Som smager utrolig avanceret. Men så vi ligesom ikke er det. Jo, altså, det er jo det er avanceret, hvis man ikke kender alle tricksene, ikke? Men dem giver vi den her bog her. Og så er det nemt. Så hvis du har prøvet at bage kage før, så kommer du i mål, ikke? Ja. Så går du en tur i skoven, og så... Det her, det hedder skovmærker. Det ved du godt. Ja, ja. Ja. Det er det godt, ja. Ja, lige præcis. Du bor på landet? Nej, jeg bor lige ved Fremskov. Okay, hvad fanden er det? Så skal du bare ikke tage den hund og tisse på? Nej. Vil du bytte så på det her? Ja, det er fint. Sådan en morgenbro. I kender det på teblandinger? Ja. Nogle teblandinger? Men altså, fordi det er meget skæmt. Så er der... Hvad er der mere her på? Hvad bruger vi mere? Geranium? Dem kender du fra mormors have, ikke? Ja, de her hedder hormioler. Men der er også nogen, der kalder dem hedder det bedstemor, ikke? Men de her, det hedder faktisk hormioler. Og så er der rød skovsyre. Ja, det smager godt, ikke? Der er grøn skovsyre, kender du også fra skoven. Så lidt det der. Super godt. Ja. Men kom tilbage med kvarter eller noget, så får du en vanvittig god smag. Lige om lidt, tror jeg. Jeg tror, vi er afsluttet nu, og så kommer vi i gang med det, vi er kommet for. Er det ikke klokken 2?